Hej og velkommen til Harmulernes Talent. Vi er i fredagscaféen, og den første deltager er Tobias. Hej. Dog. Er du klar til at komme ind til dommerne? Selvfølgelig er det. Der er god energi i dag. Jeg er lidt nervøs også. Ja, okay. Dommerne er super søde. Du skal bare vide, at ham Frede, han er lidt en hård negl. Men skal ikke okay. Bare ind og tage dem. Ja. Jeg giver dem alt med her. Sådan. Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Spears. Hej, jeg hedder Mike, og det er min kat Tyson. Hvorfor stiller du op her i dag? Fordi jeg skal vise Danmark, at jeg har talent. Det er bare fordi, jeg føler, at jeg har et virkelig godt budskab. Du starter bare. Ja. Du er lige ude af træning nu, så. Du går bare i gang, når du er klar. Tyson. Ikke nu. I'm the sad girl. Ja, jeg er virkelig ude at træne i dag. Nej, Tyson. Færdig! Det var ikke lige det, som vi søger efter. Nej, Tyson, nej. Altså, det er som om jeg er lidt for fucking original til jer allerede. Altså, stem den ukulele. Sig selv. Nej, Tyson. Sit. Nej, Tyson. Sit. Nej. Det var det, der var min. Hvilke farver ser du, når du kigger på den? Altså, nu er jeg farveblind, så... Det er en hund. Det er en afdød hund. Hjertet. Så, hvad skete der, hva'? De så mod mig. Skal vi lige have en krammer, hva'? Jeg skal med i min familie. Det er nogle fucking lortedommer i det her show. De har ikke noget fucking hjerte. Nej, du skal... Du har et kæmpe hjerte. Så er dagen ved at være slut. Og vi har set en masse gode deltagere. Næste gang, der tager vi til amatøraften. Det er den 27. Og så skal vi se, om mulernes har talent.